Skove har præget Danmark siden sidste istid. Fra skovbunden til trækronerne har skoven været et af de mest afgørende levesteder for både svampe, dyr og planter. Gennem tusindvis af år har naturen formet varierede og dynamiske skove fulde af liv. Men vi mennesker har de seneste århundreder forandret det danske landskab. Vi har udnyttet og opdyrket vores land i en grad som ingen andre. Vi har fældet enorme mængder skov og erstattet urskovene med ensartede plantager. Her står træerne på tætte rækker med lige lodrette stammer. Skovbunden er mørk, drænet og her ikke længere plads til alle de arter, der engang levede i skoven. Naturen kan heldigvis finde vej tilbage. Og præcis hvordan skal vi se nærmere på i den her film. Med udgangspunkt i nogle af de ældste og mest eventyrlige danske skove, skal vi ikke blot se, hvad det kræver, men også det enorme potentiale, skovene har. Velkommen til naturen i Danmark. Spredt over Danmark findes områder med gammel eller urørt skov. Skove, der huser de levesteder og de arter, der er forsvundet fra de dyrkede arealer. Desværre er områderne små og spredte, men de kan fungere som udgangspunkt for at få diversiteten tilbage i resten af skovene. Og netop det kan man opleve ved Hald Sø. Hald Egeskov er Danmarks største sammenhængende skov af oprindelige egetræer, hvor nogle af de krogede kæmper har stået i over 300 år. Gamle egetræer som disse er uvurderlige for biodiversiteten. Deres grove, fugede bark, hulheder, døde ved, krogede grene og store, lyse kroner tilbyder levesteder for op imod 1000 forskellige arter. Levesteder, der mangler i de dyrkede skove, hvor træerne fældes i en alt for tidlig alder. Gamle egetræer er dog ikke de eneste, der mangler i skovene. Og ikke langt fra Hald Egeskov ligger Troldeslugten. Endnu et eventyrligt lille stykke skov, hvor krogede træer, dødt ved og klare kilder skaber en vigtig dynamik. I bunden af slugten minder skoven om en urskov. Hvor skovens kilder skaber et hjem for en lang række arter herunder fugle som vandstær, isfugl og bjergvipstjert. Troldeslugten er som en tidslomme, hvor man kan følge skovens gradvise forvandling fra det urskovslignende landskab i bunden til den mere typiske danske skov højere oppe. De store mængder dødt ved, der findes i skoven, skaber vigtige levesteder for skovens arter. Samtidig er de fugtige områder med til at skabe dynamik, lys og variation i levestederne. Længere mod øst ved Langå finder vi en egeskov, der på mange måder er formet af mennesker, men som stadig rummer stor værdi for biodiversiteten. I næsten 200 år har græssende kreaturer holdt skoven åben ved at æde små spirende træer. Her er det nemlig bøndernes dyr og ikke skovdriften, der har præget landskabet. De gamle egetræer står derfor tilbage som solbeskinnede majestætiske skulpturer. Og netop lyset er afgørende for, at egetræerne opnår så høj en alder som muligt. Lyset giver samtidig plads til blomster, urter og buske på skovbunden, der ligeledes øger diversiteten i skoven. Fra en skov, mennesket har været med til at forme,
tager vi nu til en, hvor naturens egne kræfter har skabt et magisk landskab. I Tisvilde Hegn findes Troldeskoven, Danmarks ældste fyrreskov. Plantagen, der i 1800-tallet blev ramt af et larveangreb, der gjorde træernes grene bløde og mere bøjelige. Med tiden har den kraftige vind fra Kattegat formet træerne til forvredne kunstværker. Den lysåbne fyrreskov står samtidig i skarp kontrast til de mørke bøgeskov, der præger Nordsjælland. Troldeskoven er et bevis på, at selv plantet skov kan blive varieret og dynamisk med gode livsbetingelser for dyr og planter. Og et ydre påvirkning som insektangreb spiller en særlig vigtig rolle i at skabe variation i de danske skove. Der findes altså stadig skove, hvor vi kan finde inspiration til, hvordan vi kan omdanne produktionsskovene. De gamle træer i Hal-Egeskov, den naturlige dynamik i Troldeslugten, den lysåbne græsningsskov ved Langå og naturens ydre påvirkning på skoven ved Tisvilde er eksempler på nødvendige elementer i skoven for at sikre diversiteten. Og selvom vi mennesker har skabt de ensformige skove, kan vi også bringe disse nøgleelementer tilbage og dermed skabe bedre forudsætninger for biodiversiteten. Og i flere danske skove er de nødvendige indsatser allerede iværksat. På nordsiden af Vejle Fjord ligger Staksrode Skov, som de seneste år har ændret udtryk. En udvikling, der vil fortsætte mange år ud i fremtiden. Skoven har en dynamisk kystlinje, hvor træerne langsomt skrider i havet og skaber en dynamik, der er sjældent i danske skove. Her langs kysten eksisterer de naturlige processer stadig. Men resten af skoven er plantage. Mørk, drænet og uden levesteder for andet end de træer, vi mennesker har plantet. Men det ændrer sig heldigvis i fremtiden. Staksrode er, som mange andre statsskove, blevet udpeget til urørt skov, hvilket betyder, at skovdriften stopper, og skoven fremover får lov til at udvikle sig på egne præmisser. Men skove ændrer sig langsomt. Træernes lange levetid betyder, at det kan tage mange generationer, før en tidligere plantage nærmer sig en naturlig tilstand. Derfor bliver vi nødt til at hjælpe skoven på vej. En af skovens største udfordringer er manglen på gamle træer. Træer over 150 år og deres levesteder. De nuværende træer vil selvfølgelig blive gamle med tiden, men vi risikerer, at mange arter forsvinder inden. Derfor skader man skovens unge træer for at simulere de levesteder, der findes i de gamle. En teknik, der kaldes veteranisering, hvor træerne gørs ældre, end de i virkeligheden er. Træerne skal ikke dø, men skabe stabile og langvarige levesteder. Man efterligner de naturlige hændelser, et træ bliver udsat for i løbet af et langt liv. Det kan være storm, brand og lynnedslag. Samtidig føres vandet tilbage i skovene. Ren lukkes, og skoven bliver mere våd med vand, der naturligt kommer og går. Andre steder vil naturlige søer genopstå og skabe levesteder og variation. Tiltagene vil med tiden bryde den ensartede plantage op og skabe en rigere og mere varieret skov. I andre skove er det ikke mennesker, men naturen selv, der er i gang med at skabe mere variation. I Tofte Skov ved Lille Vildmose og i Almindingen på Bornholm har man genindført europæisk bison for at sikre flere levesteder. Store græsne dyr spiller en vigtig rolle i skovens økosystem, fordi de påvirker landskabet, når de bevæger sig rundt. De spiser barken på træerne, gnider sig op ad den og laver de skader,
der mangler i en plantage. De spiser og ødelægger mindre træer og buske. De skraber i jorden og laver små spirebede og giver plads til flere arter. De skider og flytter rundt på næringen, og sammen med deres bredte græsning vil skoven langsomt blive mere varieret. Der sker selvfølgelig mange andre tiltag i skovene. Og fælles for indsatserne er ikke, at vi mennesker nu skal designe naturen på ny. Formålet er at bringe de elementer tilbage i skoven, som vi gennem generationer har arbejdet på at fjerne. Der er ingen tvivl om, at fremtiden for biodiversiteten i de danske skove ser lysere ud. Og som et kæmpe plus vil der i fremtiden være mange flere eventyr at finde for dig og mig. Tak fordi du ser med. Vi ses derude.